Hej så, og velkommen til den her video i dag. I dag skal vi spille videre på med huset. Bygge videre på basen. Det bliver en lidt kortere video end normalt, men det er... vi skal til nogle kortere videoer. Så videoerne kommer ikke til at blive lige så lange, men der kommer nok til at være flere videoer. Fordi eftersom videoerne ikke er så lange, så kan man ikke nå lige så meget. Så ja, det tror jeg godt, man kan regne ud hvorfor. Hvorfor hoppede jeg hermed? Det var dumt. Ja. Men jeg tænker, at vi skal ned i en mine. Og lige have noget Hvor var det her? Det er den her vej, kan jeg se. Hvis du undrer mig over, hvordan jeg kan se det, så kan jeg se det via kortet. Her. Der er den gode mine. Det kunne være, at jeg hellere skulle gå over mod den gode mine. I stedet for den anden. Det vil nok være lidt smartere. Så. Hvorfor er den gode mine sort i det? Nå, nej, det forstår jeg. Jeg forstår det bare ikke. Nå, skidt på. Hvorfor siger jeg skidt på? Jeg tænker også, at jeg skal have diamonds. Så ja. Jeg miner lige lidt, og så kommer jeg tilbage. Det kommer nok til at være meget lidt, jeg miner. Farvel. Og så er jeg tilbage. Jeg har minet meget lidt, men altså jeg har lige fået 41 stykker cobblestone, hvilket jeg også tror nok. Så er det om at komme tilbage. Hjem. 2,0 kan jeg huske. Halten. Stranden er derovre. Nå. Så er det jo bare i gang med en timelap. Og så er vi tilbage. Se, jeg har lige lavet 2 kulblokke, som I nok også så i timelappen. Men altså, synes man lige havde lidt mere tekstur. Hvis man, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg har planer om nok at komme til at lave noget andet end Minecraft-videoer. Fortnite, noget mere Roblox måske, eller også noget. Jeg har jo lavet en Roblox-video før. Den var faktisk ret god. Jeg er ret sikker på, at det faktisk var min mest sete video. Dog synes jeg, det er ret irriterende. Der er rigtig mange. Alle de personer, der ser mine videoer, de gider aldrig at subscribe. Så hvis I ser dem, og I synes godt om den, så lad være med bare like. Vil I så ikke også godt subscribe? Jeg laver altså mere end bare Minecraft-videoer. Jeg har også fået at vide af nogle af mine venner, af nogle af dem, jeg kender, som jo også at de synes, det er lidt irriterende, at det er bare Minecraft. Hold da op, det er svært for mig, det der. Og jamen nu bare, tak. Nej. Jeg tænker, at vi bare lige gør sådan her. Og så sætter man lige her. Det er jo nok en god idé lige hurtigt at lyse området, hvor det her kommer til at ske op.
Det synes jeg i hvert fald personligt er en ret så god idé. Så ja. Men hvis lad os sige, den her video kommer op på 10 likes, så laver jeg en med challenge i Fortnite. En med en video, hvor jeg spiller Fortnite med en challenge. Så I kan jo bare begynde at like, hvis I gerne vil se det. Ui. Hvis den kommer, lad os sige, hvis den kommer op på et dislike, hvilket jeg vil blive meget ked af, vil være. Nej, lige meget. Det gider jeg ikke at tale om. Jeg gider ikke at tale om de der dumme dislikes. Jeg ved ikke engang, hvorfor de burde være her. Det er dumt. De er irriterende. Det går en tid af det. Nej, det er slet ikke, fordi jeg er fuldkommen ligeglad. Nå. Videre. Vi er allerede kommet ret langt. Se lige her. Det kunne være, at man lige skulle gå ud og se solnedgangen. Hvad man skulle gå ned til stranden og se det. Det tror jeg, man skulle. Se lige, hvor flot det her er. Så prøv at se, hvis jeg lige gør sådan her. Her. Nej, det er sgu den forkerte. Jeg er ret dårlig til sådan noget. Her. Shaders. Så off. Så lad os se, hvordan det ser ud. Så. Ja, det er irriterende, at det tager lang tid. Jeg kommer nok ikke til at gide at klippe det her ud, så det her bliver nok en del af videoen. Så. Hvorfor gjorde jeg også det? Så siger den svarer ikke. Se, det er også irriterende. Hov, nu sker der noget endelig. Done. Se det der. It's just blue water. Jeg havde ikke glemt, hvordan normal Minecraft ser ud. Helt normalt blå vand. Selvom jeg spiller det på iPad eller sådan noget, så havde jeg ikke glemt, det ser sådan her ud. Nå. Men så lad os lige hurtigt sætte shadersen på igen. Og det kan være, at jeg klipper den del ud, og det kan også være, at jeg ikke gør. Det kommer an på, hvor hurtigt det er. Sådan der. Det tager lang tid, og videoen skal alligevel til at stoppe, så gider den ikke godt bare lige at stoppe, så jeg kan få en flot slutning. Tak. Men hvis I hørte ringetonen, det hørte I nok ikke. Men den betyder, at det er ved at være slut. Så tak fordi I så med.